Er Ole ikke kommet? Nej. Og man havde lovet at tage tallene med fra den danske tipstjeneste. De ved, lotto-tallene. Ja. Nå, ja, men det kan være, det kommer. Det kan være, det kommer hen ad vejen. Ja. Ja, avisen er jo ikke kommet endnu. Nej. Nej. Han sagde noget med, at der var en god nyhed i avisen i dag på forsiden. Ja, den tager vi så. Den tager vi. I kommer bare med den. Ja. Og vi prøver, og det nye melodi, vi prøver i aften. Ja. Forandring fryder, som man siger. Ja. Og støjsætteren, ja. Støjsætteren er klar. Jeg synes nogle gange, det er sådan, at man kun kan høre støjsætteren. Mens, altså, ikke når der er musik på. Kan det passe? Når det er kun herinde i studiet, det overdøves. Ja. Ude i hjemmet, der hører man støjsætteren. Ja. Okay. Kan vi... Ja, vi vil også være klar. Skal vi starte støjsætteren nu? Er du sød? Ja. Du er sød. Lad os prøve. Ja. Ja, fint. Tak. Og vi er klar til at sende. Ola er her ikke nu. Nej. Altså, han kommer nok. Jeg synes ikke, at jeg hører ham på trappen. Ja. Men vi er nødt til at starte nu. 5. 4. Bum. Bum. Her er London. Her er Tals Bindsle Avis sender til Danmark. Det hører os i 19 meter bandet, på bølgelængde i 31 meter bandet, i 41 meter bandet og på 1500 meter. Sammenbruddet i Nordtyskland er komplet. Englænderne rapporteres ved den danske grænse. Kiel og Flensburg er erklæret for åbne byer. Fangetallet er så stort, at det er umuligt at tælle. Danmarks Frihedsråd har opfordret til disciplin i de sidste timer inden befrielsen. I dette øjeblik meddeles det, at Superbrugsen i Hirtshals har fået udvidet sit sortiment af økologiske varer med 150 enheder. Butikken havde i forvejen byens største udvalg. Det økologiske har længe været i spil, og det er stadigvæk oppe i tiden. Varerne er sunde og smager af de forskellige produkter, er ikke til at kæmpe af. Uddeler Christian Henriksen fortæller, at kunderne har udtrykt ønske om at få flere produkter i butikken. Ønsket er indfriet. Eksempler er pasta, saft, knækbrød, ketchup, olier og kager. Jeg gentager. Ønsket er indfriet. Eksempler er pasta, saft, knækbrød, ketchup, olier og kager. Det er London. Det er
her i London. Det er til Bindslev Avis. Gentager. Ønsket er indfriet. Eksempler er pasta, saft, knækbrød, ketchup, olie og kager. Og nu